Hej så, det her det er Epic Gamer 3520.dk, og i dag der vil jeg vise hvordan man laver en kyllingefarm. Det er virkelig let. Vi starter med at tage, det er lige meget hvad for materiale du bruger her, jeg bruger bare 3. Og så tager vi, så skal vi bruge nogle signs, dem skal du bruge mange af. Og så skal vi bruge water buckets. Tager lige første gang. Så du kan lave den lige så stor du vil. Jeg laver bare min cirka sådan. Eller det er jo ikke helt lige meget, men jeg kan ikke huske at det kommer an på hvor langt vand det flyder. Lad os se. Jo, den skal være minimum hertil. Der laver vi den også til i dag. Den kan være lige så bred som du vil. Det gør ikke nogen stor forskel. Nå, men så lægger vi vand her. Og så skal vi lige have den bygget lidt højere her. Altså det her det er virkelig nemt. Selvom du er den største skov til Minecraft, vil du kunne finde ud af det her. Det er noget af det mest simple. Okay. Så er vi ved at have gjort det. Så skal vi have placeret nogle signs. Jeg tror lige at jeg fjerner det her vand, for det kan godt blive pænt irriterende. Det placerer vi bare til sidst. Sådan der. Okay. Så placerer du nogle signs. Sådan her. Der skal ikke stå noget på dem. De skal bare placeres oven i hinanden. Og det er godt så langt hen som du vil have den. Nå, men du placerer altså signs over det. Det er også pisse nemt. Men hvis du gør det her i survival, så kræver det mega mange signs. Godt, så tror jeg da lige vi gør sådan her. Og så gør vi det, behøver du faktisk en af hertil. Og så skal den være mindst en højere, altså mindst 2 højere op end signs her. For ellers så slipper alle dine kyllinger ud. Vi er jo næsten færdige nu. Alt vi mangler nu er at putte noget vand i og nogle kyllinger. Lad os se. Altså du kan jo bare tage, hvis du har skaffet en masse æg, så kan du bare stå og kaste dem. Men jeg er lidt dårlig, så jeg bruger bare spawn æg. Lad os lige se. Er der nogle kyllinger? Det er den. Godt. Men det du gør, det er at du placerer vandet op. På grund af signsene, så kan det ikke falde igennem. Sådan der. Altså, jeg er ikke helt sikker på om kyllinger de kan slippe ud. For en sikkerheds skyld kan du bygge den en højere, men det gider vi ikke lige nu. Og så er det bare at få spawnet nogle kyllinger. Sådan der. Okay, godt. Det kan ikke slippe ud. Men så med tiden, der vil det jo begynde at lægge æg. Og hver gang sådan en kylling, den lægger et æg, så vil den ryge igennem. Kyllingerne, de kan ikke ryge igennem. Se, der er et, der drukner, fordi de ligger oven i hinanden. Men med tiden, der begynder de at lægge æg. Og de vil så rushe ned. Så kan du bare løbe hen og kollekte dem. Og ja, det er jo automatisk kyllingefarm. Og når du har fået æggene,
kan du jo bare rende op ovenpå og kylde dem i igen. Når du har nok kyllinger, kan du, hvis du vil slagte dem alle sammen eller noget, så er det også gratis XP. Men ja, det var det. Bare like, comment og subscribe. Skriv til mig, hvis der er noget. Tak fordi I så med. Hej hej.